Vi skulle jo lave table vivant, som det hedder så smukt på fransk, og fransk ikke min stærkeste side, men vi skulle tage et billede og efterligne det. Vi skulle levendegøre et billede, som man kalder det, og vi valgte et billede af skagensmaleren P.S. Krøyer, og billedet hedder En sommeraften ved Skagen Sønder Strand. Noget af det første, vi røg ind i, det var, at vi havde valgt et billede, som stammer fra 1893, og det gør altså, at man gik i noget helt andet tøj, og pigerne så jo også anderledes ud. Vi havde ikke lige vi havde casting på noget, vi måtte ligesom bruge de piger, vi havde, og det indebar, at de skulle have mørkhåret og have hat på og sådan nogle ting, og her ser man Christine, som er i gang med at få sat en paryk på, og jeg er lidt i tvivl om Stephanie står jo manuskript, eller står og kigger billedet. Vi kan se, at Katrine, hun står i hvert fald ved at hjælpe til, og Marian er godt i gang med at sætte den her paryk fast. Her er det fra en lidt anden vinkel, så man kan se nogle af de ting, de gik i drøjet med. Vi havde de såkaldte kjoler, som egentlig bare var løse stykker, som vi bandt rundt, så det lignede kjoler. Man kan se, Christines paryk er ved at sætte det bedre fast. Man kan se, Stephanie er ved at sætte håret op til, hun skal til at have hat på. Men man kan også se på Marians sammenbitte udtryk, at der faktisk blæser ret kraftigt. Hvilket også er grund til, at Katrine måske står og griner lidt i baggrunden. Det der var rigtig dårligt vejr. Og her har Stephanie fået en grå paryk sat på, bundet fast med en hat ovenpå, så hun lignede hende, hun skulle ligesom spille på billedet. Og man kan se, at Christine har fået strammet parykken, så mig hun ligefrem smiler. Det er et lille trick, vi skal huske at bruge lidt mere. Så er det hold på hat og briller. Der blæser en halv vind, som jeg fortalte tidligere. Man kan se, at Stephanie står og holder på hatten, og hun får lige en lille hjælpende hånd af mig bagfra også. Katrine er ved at rette det sidste på ryggen. Vi skulle tage billedet bagfra, så det er jo selvfølgelig vigtigt, at det så ordentligt ud. Og her ser vi så, at vi har sat kameraet på stativ. Det var for at få et nogenlunde roligt billede. Men selvom kameraet var sat på stativet var kørt helt op, og selvom kameraet var sat fast, så kunne vi stadigvæk ikke få kameraet højt nok op, til vi faktisk kunne få tage et billede, der bare lignede det maleri, som P.S. Krøyer havde lavet. Så vi endte faktisk med at måtte tage billedet med strakt arm. Og her ser vi så det originale billede af P.S. Krøyer, altså en sommeraften ved Skagen Sønder Strand. Vi ser de to hvide kjoleklædte damer, som går ned langs stranden. Og her ser vi så vores table vivant, hvor de to hvide kjoleklædte damer, de går langs stranden. Her var det originale billede, det I så lige før, var faktisk manipuleret en smule. Det var for at fjerne ud af den tang, der var der, men det er også det eneste, vi egentlig har rørt ved det billede, der var der før. Sådan ser det helt rigtigt billede, som er taget med kameraet. Nu var P.S. Krøyer en lille bandit, og han har faktisk manipuleret på det billede. Her er et fotografi, som det rigtigt så ud. Og det ligner jo altså ikke helt det rigtige billede. Man kan se, sådan ser en normalt proportioneret kvindekrop ud. Han har manipuleret med hans billede. Man kan også se, at der ikke er alle de her ting horisonten er markant anderledes. Der er mig på det andet billede, som faktisk slet ikke går. Det var lidt ille set at male efter fotografier, men han har faktisk malet billedet efter fotografi. Men han har så manipuleret med både kvindekroppene, som jeg har gjort højere og slangere, hvis man kan sige på den måde, og så har han også manipuleret med lys og med farver og horisonten. Og her er et billede, som egentlig, hvor man kan sige, kvinderne måske af statur ligner lidt mere de to kvinder, I så på hans originale maleri. Men det var stadig ikke muligt at få kvindekroppene til at stå fuldstændig som på hans billede, hvis vi også ville have den del af havet med og den del af stranden med. Vi skulle nærmest op i fulde perspektiv og finde nogle ufattelig høje, slanke kvinder, hvis vi skulle have et billede, der bare lignede nogenlunde. Så vi var godt nok kommet på arbejde. Det er nogle af de ting, man kan ryge ind i, når man vælger et billede, uden at lige have læst lidt op på, hvad er det egentlig, der er forhistorien på det. Så ville vi have gjort opmærksom på, at det altså var et manipuleret billede, som ville være temmelig svært at efterligne i virkeligheden. Og så skulle vi jo lave de her intertekstuelle referencer, som jo også er kaldet parafraser, altså hvor man har de her slet skjulte hensynninger til et billede, som man kender i forvejen, men hvor man har ændret lidt på billedform, og der har vi også ændret indholdet på billedet. Og vi vil nu give nogle eksempler på nogle parafraser, altså hvor vi har ændret lidt på billedet, for at faktisk give billedet en helt ny betydning, men hvor man stadigvæk ikke er i tvivl omkring, hvor billedet er lånt fra.
Og vi havde egentlig forstået opgaven sådan, at det skulle ikke være de store ting, altså vi skulle ikke lave nogle virkelig voldsomme fraseringer, så vi lagde egentlig ud med den her, hvor at den gode veninde, som før har hovedet ind imod, hende hun taler med, faktisk vender hovedet væk, så de vender hovedet lidt væk fra hinanden og faktisk ikke rigtig kommunikerer, for at bryde lidt det tætte forhold, som det andet billede signalerer, så er der måske lidt mere afstand mellem de to kvinder her, bare ved at hun drejer hovedet væk faktisk. Og her har vi lavet en parafrase, som jo er velkendt, lige så snart man har stødt på billeder fra festlige lejligheder, de her velkendte kaninører, som man lige stikker op bag. Og man kan jo sige, at billedet får lige pludselig en mere frase tilgang. De står og taler fortroligt, men hun sætter kaninøren op bagved. Det er jo ikke en veninde, som egentlig tager hende særligt seriøst. Vi synes, det var, ja, det var sådan, det var at give billedet en helt ny drejning ved noget så simpelt som lige at sætte hånden op og lave de her 2 ører, og det synes vi var lidt sjovt at regne med. Den sidste parafrase, som er min absolutte yndlings, og jeg tror, det er de fleste mænds yndlings, det er jo den med de lesbiske undertoner. Det nærvær, den kontakt, de havde før, den er måske lige stenen i par grader ved, at hun lige har snedet hendes højre hånd ned på venstre balle af hendes gode veninde. Det er jo altid rart med sådan nogle små seksuelle undertoner. Det er jo noget, som vi er utrolig glade for i et fag som billedkunst, har jeg ladet mig fortælle. Og hvad har vi så lært i den her proces? Ja, udover at det er rigtig, rigtig svært faktisk at arbejde med beklædningsgenstande, når det blæser rigtig meget, og det regner og andre ting. Naturen kan ganske enkelt bare være imod en, så er det næsten umuligt film. Så lærte vi, at manipulation, altså manipulering af billedet, er noget, som er utrolig svært at efterligne i virkeligheden. Altså han har manipuleret horisonten, kvindekroppene, og måden han har drejet billedet på, kunne ganske enkelt ikke lade sig gøre at lave, og det gjorde det ufatteligt svært at lave et billede, der lignede P.S. Krøyers rigtig meget. Så er der noget med lys og farver. Han har jo de her overgange, som nærmest glider ind i hinanden. Sådan et slet skjulte referencer til romantikken, hvor man kan sige, jord og himmel går lidt i et. Det var også mere end svært. Jeg vil sige, det er nærmest umuligt at ramme det samme lys og den samme farvesætning, som han har brugt i hans billede. Igen har han manipuleret, og det gjorde jo vores arbejde en hel del sværere. Og vi havde skudt derude ved Sæby Søbad. Vores Tableau Vivant er jo en del af sådan en større multimediefortælling, som jo er noget, I skal se lige om lidt. Så jeg vil lige sige, at det var rart at komme hjem i varmen. Skagen Bryghus har jo lavet nogle øl, som jo faktisk har navnene som Anker og Krøyer og de her ting, efter nogle af de her skagensmalere. Og man skulle da være skræn, hvis man ikke lige tog en tår og lige satte sig lidt ind i, hvad der var livets elixir i 1893, eller i hvert fald anno 2010. Og her kommer lige et par små teaser fra den film, vi har lavet. Her ser I Marian på hendes motorcykel. Det er nok de færreste, der er klar over, at hun kører motorcykel. Hun har faktisk også buskørekort og kører også bus i ferien. Hun er en kvinde, som rummer rigtig mange hemmeligheder. Og en lille teaser mere. Her kan I se noget af den beklædning, som pigerne kommer løbende i senere. De skal også udkøre noget motorcykel, og de får lidt kyndig vejledning, lidt instruktion her af motorcykelbanditten Marian. Når I om lidt skal se den endelige film, så er der en lille detalje, som vi jo er så utrolig glade for. Vi har nemlig skiftet nummerpladen ud, hvor vi har sat et 1893, altså årstallet 1893, som billedet jo fra, og har sat 2010 som årstallet, hvor vi lavede filmen på. Og det kan man jo forhåbentlig gætte sig lidt til, hvorfor vi har, når man har set filmen. Den kommer lige om lidt.